Jeg hedder River, og jeg er klinikchef ved Aarhus Osteopati her i vores Aarhus afdeling. Og jeg vil lige vise jer lidt af vores klinik. Når I ankommer, så har vi 5 parkeringspladser herude bag ved mig. Og der kan I registrere på en iPad, når I kommer indenfor. Hvis de er optaget, så kan I parkere ude ved vejen. Men lad os gå ind og kigge på klinikken. Så når I kommer indenfor, så har vi 2 etager. Vi har anden sal, som er ovenpå, og vi har første sal, som er herinde bagved. Og der kan I altså se på væggene her på begge sider, hvordan I finder jeres behandler, og hvor de arbejder henad. Men lad os lige gå hen og kigge. Så når vi kommer indenfor, så har vi her til siden, der har vi lidt af vores produkter, man kan kigge på, mens man sidder og venter. Og herover der har vi vores iPad, hvor I kan registrere jeres parkering. Samtidig lige ved siden af, der finder I oversigten over, hvilket rum jeres behandler er i. Og så kan I egentlig bare tage plads herude på gangen og vente på jeres behandler kommer ud af handen her. Mig og mit team her i Aarhus, vi glæder os til at hjælpe jer.